var agurk. Nu skal vi til at plante agurk her. Så agurk hedder det. For det er jo helt fra frø af. Og der har vi sådan en sjov en her. Det er jord. Det er simpelthen jord. Ja. Det er nok jord til at fylde sådan en hel. Og der kom Birte jo med en idé om, hun var nødt til at æde 6 flødeboller for at få. Det er jo nødvendigt. Ja. Den passer ligesom. Passer det med lyset? Ja, det er så fint. Så hælder jeg vand på her på zoomet, fru Jung. Jamen jeg zoomer nemlig ind. Jeg nej, men nej, sæt bare kameraet tættere på. Sådan der. Ja. Ja. Er du der? Ja. Så hælder vi vand på her. Ej. Se der. Ej, den vokser lige så stille. Det bliver sådan en muffin. Ja. Eller en flødebold. Eller en flødebold. Sådan. Så. Jeg tager med sådan en lille fin en her. Vent lige lidt. Den der. Ja, den er også sådan en så sætter man den planteting. Ja. Du kan prøve lige at sådan prik i den der med ja, fordi så kan det godt være, at den er lidt. Den kan du se? Den skal have lidt mere ind i. Ja, den er ikke helt i orden. Nej, den skal have mere. Den kan svigte det. Sådan der. Ja, det er fint, det er fint. Og så sætter man den ned her. Ja. Og så moser man lidt. Og så tager man 2/3. Sådan der. Og så har man sådan en her. Ja, lidt mere måske. Ja, med frø. Ja, og det er agurk. Agurk står der, ja. Jeg skal lidt mere i, ikke? Jo. Sådan der. Sådan. Og så lægger man simpelthen bare denne her ned ovenpå her. Ja. Sådan. Og så putter man resten af jorden. Par plastikjorden ovenpå. Ja. Og så går der 2 timer, så har du agurker. Kæmpe ja. Store agurker. Ja, det gør det. Sådan er det. Og jeg skal jo nemlig bruge nogle til Emils madpakke i morgen. Så. Yes. Så jeg går ud fra, at det går meget hurtigt. Så tror vi skal have lidt mere vand her. Så skal den lige have lidt mere vand, ja. Sådan. Ej. Så til sidst. Så. Den skal vi lige se. Skal der sådan en der i. Og så skal vi lige se, hvad der står. Agurk. Ja. Hvor er det godt, Julie. Så stopper vi her fra Birtes gartneri. Planteskolen. Planteskolen, ja. Hej. Hej, Julie. Sikke nogle fingre.